rygnummer. Pas. Altid bedre at have det på ryggen end på gulvet. Kom så, Nikita! Og det er jo lige præcis den her række, at der skal findes et par, som skal repræsentere Danmark i Spanien i påsken, hvor der dannes EM. Sådan, så er sammen her. Ja, jeres første dans, Sambor.